Er du også træt af at være i dårlig form herop til sommeren? Ja, selvfølgelig er du det, altså. Ellers vil vi ikke være her. Intet problem. Hvordan siger man motivation? Motivation. Motivation. Ja. Motivation. Hvad er motivation? Motivation. Motivation. Alt der er brug for er motivation. Fuck. Motivation. Motivation. Alt du har brug for er nu til at bevæge dig og tabe dig. Vil du også rigtig gerne farve dit hår, så er det godt, at Max Intercorp Industry virker din oplader heller aldrig, når du mest har brug for den. Nå, men det kan du pakke langt væk nu, for nu har vi nemlig en løsning på dit problem. Alt du skal gøre er at tage din oplader, smide den ud af vinduet, trampe på den. Giv den noget Joles Wax Spray. Kast den endnu en gang, trampe på den igen. Gå ind og spil noget Roblox, og den burde nu fungere, som var den ny. Har du et kæledyr, som du ikke kan lide? Og du har også brug for noget aftensmad, fordi du intet mad har. Intet problem, for så har vi en løsning, som slår to fluer med et smæk. Det næste her kender vi alle sammen. Du sidder og glor ind i væggen og laver ingenting, og du pludselig bliver ramt af en lille hovedpine. Så er det godt, at vi har en løsning som så vanligt. Som det første er det vigtigt at tage en hel masse piller, men det vidste I nok godt. Men hvad man mere kan gøre, der hjælper, det skal jeg fortælle dig. Du skal tage din oplader, som vi allerede har lavet lifehacks med. Dem skal du så smide ud af vinduet igen. Gå ind og tage nogle flere piller, læg dig til at sove, og hvis du er heldig, at du vågner op igen, ja, så vil din hovedpine være væk. Prøv at se den. Biber derhen. Er det eneste, der kan se det? Sker der her? Det er kraftedeme en bombe.